God julebørn. Skal julebørn lige have sig en lille servut der. Nej, det er sådan en lille juleservut. Jeg vil ønske alle børn i Danmark en rigtig helvedes god jul. Jeg håber, de får en hel masse gaver, som de kan bruge til at udføre alle de ting, som de har lyst til. Jeg håber til gengæld, at børnene holder op med at tænke på Jesusbarnet og på Gud og på kristendom i forbindelse med julen, fordi det kan jo være ligegyldigt. Det kan man jo ikke bruge til noget, for eksempel. Man kan ikke spille sine CD'er på Jesus, eller man kan ikke se sin DVD-film på Gud. Så derfor synes jeg, at I skal glæde jer over alle de dejlige ting, I får. Og så skal I ellers gå ud og drikke pissefuld, hvis I har lyst til det. Derudover så vil jeg gerne bringe en glædelig varm julehilsen til alle narkomanerne og luderne ude på Istegade. Jeg synes, I gør et godt stykke arbejde. Så til politiet vil jeg også gerne give en julehilsen. Det er et elendigt stykke arbejde, vi gør ude på Christiania, for vi bliver ved med at ryge fede her i Danmark. Og det vil tænke os at fortsætte med, også gennem hele julen, så kan I jo så spille jeres arbejdstimer derude med at gå rundt og få os til at lade være med at ryge fede. Altså vi holder ikke op, så I skal bare slå jer løs. Julemanden, han skal ind og se en pornofilm, og sådan spille pægte, fordi julemanden kan rigtig godt lide at se på sådan en stor nærklinde, der boller med en meget ung europæisk fyr. Det er sådan en scene, julemanden ser igen og igen og igen. Det ser jeg kan vildt godt lide den scene der, hvor man kan se den der hvide pæk, der svinder ind i den der store, fede, sorte nærklinde der.